Hey YouTube, og velkommen til Game Dev Tycoon episode nummer 12. Sidste gang var det gik det sådan pishamrende dårligt, fordi vi gik direkte nedad i penge. Vi tjente ikke lige fra penge den episode der. Så nu skal vi se. Kan vi komme til at tjene penge? Eller skal vi sige, at vi går bankerot? Forresten, skal titlerne være på dansk eller på engelsk? Det er bare lidt hårdt spørgsmål. Tak fordi I lytter. Tak fordi I ser med. Stadigvæk. Ja, lad os komme i gang. Er der ikke noget lyd herinde, eller hvad sker der? Okay, der kom det. Okay, som I kan se, vi har 3,6 millioner. 3,5 millioner. Nu er vi kan ikke snakke så længe nu. Start et spil. Vi siger Øjeblik. Okay, vi starter med at vælge topic og sådan noget. Ej, lad os lave en sequel til The Smiths igen. Hvor har vi den her? SimCity var lige før. No. Game 32. Eller 23. The Smiths 2. The Smiths 3. Platform. PC. Altid PC. Kom on. Det er simpelthen ikke andet end det. Hvorfor har jeg 2 der version 4? Det ved jeg kræftede mig ikke. Version 1, 2, 3, 4, 4. Det må næsten være den øverste. 3. grafik version 2, ja det er helt klart den. Den her skal bare fyres op af. Op med det lort. Multiplayer. Dismiss. Nej. Ja tak. Kom så. Kom nu. I got word that General Editing Co. is working on a new game. Would you be willing to share some information? Agree. More on... What about it? Life simulation. Grafik? Eller world design? Det er faktisk det, du er sikker på. Skal det være grafikken, eller skal det være world design? Jeg kan finde mange ting til, at det skal være grafik. Jeg kan også finde mange ting til, at det skal være world design. Så ved du hvad, vi tager world design. Thank you for your time. You're welcome. Fint, så grafik. Det er typisk. Dialogs. Der er noget. Nej. Der. Der. Den der helt op. Og så siger vi sådan der. Okay. Kom så. Må se hvad det giver. Så vil I sige mere til grafik. Og så mindre til world design. Og mere til sound. Open world. Hvad? Nej. Der. Day and night. Rich backstory. Hvad skal man bruge det til? Come on. Det er bare The Sims. Bare The Smiths. 3. Kom nu. 45 lader væk i en fart. Vi skal tjene nogle penge. For ellers går det helvede til. Igen. Kom nu. Væk med det. Gider jeg ikke se på alt det der pis. Væk med det. Vi kan ikke bruge til noget. I am an employee of the environment, blah blah blah. Hvad? Føj. EPA, jeg kan ikke huske hvem det er. Jeg kan ikke huske om det var noget rigtigt eller noget fusk. Væk med det. Det skal bare ud nu. Ud her tjener penge, for ellers så bliver det snart fucked. Og så skal du på ferie. Og du skal lave game report. Ja tak. Og så kom spillet ind. Og det gik af helvede til. Ja for helvede mand.
Det her går ikke godt. Der har jeg sagt mange gange, den der. Det der med simulationsspil, det virker godt på PC. Selvfølgelig er det det. Det er mig, der har det. One of the cleanest industries on earth. They do eat up a lot of electricity. So installing solar panels can really make an impact. Okay, hvad siger vi? Tjener vi penge på det her? AI seems to be very important for the tough game. Jamen, så er det ikke også sådan helt op? Jo, det gør jeg. Så er det lige lyttet, det du siger. Kan ikke bruge det til en skid. Tak for lort. Så nu vil jeg fandme et nyt spil. Come on. Digger Simulator. Det bliver nok mere for young. Topic. Simulation. Hvor har vi det hen? Det kan godt være noget business. Business, genre, simulation, PC, platform version 4, næste, 3D grafik version 2, næste. Den der er helt op, og så den der, den kan bare lige fuck af. Okay, tak. Engine, lidt mere op, multiplayer, det kommer ind i næste. Okay. Så må vi se, hvordan det her det kommer til at gå. Om det bare kommer til at bide i røven, eller hvad fanden det bliver. AI. Jeg er ikke sikker. Level design. Dialogs. Der kommer nok lidt mere af den der. Okay. Kom så. Nu skal vi sparke røv. Det skal de ikke. Kæft mand, det ser allerede dårligt ud. Det er en eye tackle. Basic sound. Open world. Kom bare i det næste. Den der nede. Lyd helt op. Eller hvad? Jo, vi går sådan der. Nu må se, hvordan det giver. Om det bliver godt, dårligt, eller mega skidt. Ja, der er ikke andre kategorier end det. Altså, hvis man kigger på pointene her, så ser det sådan rimelig godt ud. Hvor meget profit fik vi på det her spil? Game history, der. Profit 204k, det var overhovedet ikke nok. Vi går stadig nedad. Er vi over 21? Fuck. Vi bliver snart knippet. Kom nu. Du skal ikke sove. Okay, færdig. Jeg glemte lige, at det kun var boksen, vi manglede. Ups. Release. Salary increase. Special training. For Connor James og send on vacation. Lad os prøve at se, hvad det giver. Ej. Det er ikke godt. Man starter med at flippe ud på 10. Det er bare ikke cool, det der. For helvede. 3. 4. Nå. Føj. Game report. OK. 4,25. For helvede. Ja, ja. Det er fint. Gameplay seems to be very important for this type of game. Platform, okay. PC young, okay. For helvede, mand. Fandme ikke godt, det der. Jeg tjener ikke en skid på det her. New game. Skyscraper. Skyscraper. Simulator. Skyscraper. Ja, topic. Hvad fanden er det så? Evolution. Med. Eller hvad? Skal vi tage den med? New Truck Simulator. Platform. Transport. Genre. Simulator. PC. Engine. 4. Næste. Næste. Kom så. Nu må du kraftedeme sige, at det kommer til at gå godt, det her.
Ellers bliver vi helt klart snart bankerot. Gameplay, ja. Yeah. Story quest, hvad fanden har vi ved den? Engine. Det er sådan lidt træls det der. Okay. Fisko, ja. Nu skal vi fandme ud til nogen for at tjene penge. Og det skal jeg bare blive, så skal det koste til serien her. Så er det det må, som man siger. Hero Tracks Matter, Artificial Intelligence, Dialogues, Level Design, den der dernede, okay. Kom nu, kom nu, kom nu. Skal bare det her. Skal kræfte mig godt det her nu. Ja, forresten, den her weekend her, ikke, og der kommer der ikke livestream. Fordi jeg får besøg mine forældre. Næste weekend igen kommer der heller ikke. Weekenden efter regner jeg helt klart med, at der kommer noget stream. 12 timer stream om lørdagen. Nej, vel lidt. Fredag? Nej, prøv at ja, lørdag. Lørdag fra omkring, fra mellem 12 og 13. Jeg starter for det meste 12.30. Her har vi gjort det sidste par gange. World design. Grafik ned. Lyd. Prøv sådan der. Kæft, der kommer nogle ting op nu. Var det godt eller skidt? Digger Simulator is now off the market. Awesome. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. For helvede. We didn't make it in the top 100. Nej, selvfølgelig ikke. Finish. For helvede. Det var ikke en rekord. Ingen af dem. Release. Virtual Economy. Kom nu, kom nu. Ved du hvad? Jeg tror faktisk, det var slut på den her sæson, så. Kom nu. Med. Fucking hell. Der. Det går ikke godt lige nu. Vi er på 2,4 millioner, 2,2, og vi er på lige før. Men vi tjener stadig noget på ETS. Kom nu, lad mig vide det. Great combination. Dialogue seems to be not important for the start of the game. Graphics seems to be very important for the start of the game. Okay. Jamen, new game. Topic. Life, fashion, vi så hacker. Her er C. Hacker. Hack hvad? Hacking? Nej, det var forkert. Hacking. Hacking pro. Genre. Det er faktisk ikke, jo, strategi måske. PC. Version 4, næste. 3D grafik. 2D version 3, ja tak. Start development. Kom så. Story quest, nej. Linear story, simple cutscene, jo. Den her skal der, så sætter vi den der på igen. Engine skal lidt mere op. Gameplay. Den skal ikke være top. Okay. Safe game. Er der noget med det, jeg tror? Næh. Today the new Seed phone is coming out. Det går ikke godt, det her. Dialogues. Level design. Ja. Yeah. Det er ikke godt, det her. Jeg kan faktisk ikke rigtig finde ud af det, men det her overhovedet har han skid med pointene at gøre. World design, havde vi ikke haft den? Der er sgu ikke noget world design. Grafik? Nej. Lyd?
lad os sige sådan der. Der er nøje tackle. Nej, det findes sgu da ikke. Rich backstory. Ja tak. Det er blevet spændende, hvordan det kommer til at gå. Han stager meget, synes jeg. Gør han ikke det? Det tror jeg. En halv million. Det var ikke vanvittigt meget. Vi får allerhøjst en profit på omkring 200.000, og det vil sige, at vi får stadig meget minus. Vi har 2,4 lige nu. Så vi er ret færdige lige om lidt, tror jeg. Especially popular at the moment. Casual games. God damn it. Det er jo ikke casual, det her. Finish. Ud med din far. Level up. Level up. Release. Full motion video. Er det så 144 fps eller andet? Kom nu, kom nu. Ej, jeg tør ikke kigge, mand. Hvad sker der for det der? Nej, bare nej. Fucking hell. Game report, ja tak. Det var en total 4. Så vi lige faldt med 0,25. Yeah. Minus 1k fans. Fuck, hvor nice. Nå. Prøv at anvende sequel til ETS. Bare fordi vi kan. PC. Engine. Mission 4. Mission 3. Nej, 2. Ups. 3D grafik. Mission 2. Den der helt op. Så den der lidt ned. Og så den der er lige lidt op igen. Der. Og så OK. Og så må vi se, hvad der sker. Er det ikke rigtigt? Kom nu. Drik noget mere kaffe og få den i gang. Dialogs. Der. AI. Level design. Sådan der. Ej, vi må sgu kunne finde ud af et eller andet med det her. World design. Lyd. Grafik. Day and night cycle. Okay. Kom nu. Det skal fandme gå godt nu. Ja, kom nu. Fortsæt. Kan godt. Der er lige en fejl mere. Smut. Ud med det. Det skal bare ud nu. 67 ny rekord. 54 der. Jeg tror, det er bedst med at få det til at blive balanceret eller sådan noget. Måske. Kom så. Game report. Ja, tak. Kom så. Lad os se. Ved du hvad? Det bliver endnu værre. Not much fun. Okay. Waste of time. Pretty damn bad. Okay. Altså, jeg mangler penge. Sælg det. Sælg det. Sælg det. Fedt. 3,6K, det var ikke absolut ikke en skid, mand. Has recently released a sequel to the game Euro Truck Simulator. The newest game in the series. Below average. Ikke så godt. Who felt that that with the original coming out just 29 weeks before, the company was trying to milk their franchise for more money without delivering much new for players to enjoy. Nice. Ved du hvad? Ved du hvad? Det kører ikke godt for Game Dev Tycoon lige nu, så jeg tror, vi sætter spillet på hylden. Og så går vi over til Rimworld på fredag. Eller Factorio, jeg er ikke helt sikker endnu. En af de to. Rimworld eller Factorio. Skriv i kommentaren, skal det være Rimworld eller Factorio, vi starter med om fredagen.
Og så en af de andre ting, det kommer så om tirsdagen i en senere periode, når jeg ikke stadig er ved at søge arbejde. For eksempel. Så ja. I må have en god weekend eller, og en god fredag. Og så ses vi igen på fredag. God weekend alle sammen. Hej.